øjeblik. Om et øjeblik, så vil jeg sige en turoplæring til dig. Og så vil det være sådan, at jeg beder dig om at tage del i et korttræk. Når jeg beder dig om at tage del i et korttræk, vil jeg til at tænke på et kort. Det kort, du vil tænke på, er hjerter 3. Du vil tænke på hjerter 3, bare nu, du forstår. Det er faktisk et rigtig godt tal. Rigtig godt kort at tænke på hjerter 3. Det vil virke som et fuldstændig frit og fair valg for dig. Bare nu, du forstår. Så det vil være sådan, at du overhovedet har nogen bevidst hukommelse om, at den her samtale er fundet sted, eller jeg giver de her instruktioner. Så når vi laver det her korttræk, så er du blevet dybt imponeret, hvis jeg afslører, hvad det er for et kort, du tænker på, bare ikke når det er forstået. Lige præcis, ja. Du gør det rigtig, rigtig godt. Der er en anden ting, der vil ske nu. Og det vil være, at jeg vil lægge et kort ned under din sko en gang, eller faktisk en anden sted. Læg et kort ned under din sko nu. Ned under din sko nu. Men det vil du også have glemt. Det vil du også have glemt, bare ikke når det er forstået. Fuldstændig smidt ud af hovedet. Ligesom navnet før. Præcis. Du gør det godt. Rigtig godt. Så bare en turoplæring. Godt. Bare kigger på mig en gang. Jeg tænkte, du vil lave et lille korttræk. Sådan en tankelæsende ting. Hvis du bare tænker på et kort. Ja. Hvad tænker du på, Fred? Hjerter 3. Hjerter 3? Ville det være fedt, hvis jeg faktisk vidste, det var det kort, du tænkte på forhånd? Det tror jeg ikke på. Okay, det er fordi, at hvis du kigger her engang, hvis du kigger kortene her igennem, så kan du kigge efter hjerter 3. Der er en ruder 3. Sparer 3. Men ligesom om hjerter 3 ikke rigtig er her. Men der er noget lidt sjovt, hvis du langsomt lige kigger ned på din højre fod engang. Lige flytter, så ligger der ikke kortet ned. Prøv at tage det op engang. Nej. Ej! Jeg har... Ej, hvor sjovt. Var det fucking vildt. Det giver ikke mening. Det giver ikke mening, det? Det er mening overfor. Lige præcis så bare så dybere, tunge og fast afstand. Lige præcis. Hele vejen ned til